På Roskilde Universitet forsker man i at dyrke mikroalger, så man kan bruge dem til bestemte formål. Mikroalger, de opfører sig nemlig forskelligt alt efter, hvilke fysiske faktorer man udsætter dem for under dyrkningen. Og det bestemmer, hvad man kan bruge dem til. Det kunne for eksempel være foder til fisk, der skal indeholde et højt fedtsyreindhold, for at fiskene kan vokse optimalt. Jeg hedder Søren Laurentius Nielsen. Jeg er lektor i miljøbiologi på Roskilde Universitet, og at være lektor, det vil sige, at man både underviser og forsker. Jeg arbejder med mikroalger. Jeg forsker i, hvordan man kan dyrke mikroalger, og hvordan man kan udvinde forskellige nyttige stoffer af mikroalger. I øjeblikket er det sådan, at vi producerer det meste fiskefoder fra fisk, som vi fanger i det fri. Det er de såkaldte industrifisk eller skidtfisk, og så laver vi dem til fiskemel, som vi så bruger til fiskefoder. Og når et af problemerne er, at vi overudnytter de naturlige fiskebestande, så er det jo ikke særlig bæredygtigt, at vi får producere spisefisk og udnytter andre fiskebestande i naturen. Derfor så arbejder vi ret intensivt på at finde ting, vi kan erstatte fisken med i fiskefodret, og en af de ting kunne være mikroalger. Her på RUC, der er vores studerende forskere fra dag 1, og det kan de være, fordi halvdelen af studiets indhold er studenterprojekter, hvor de studerende arbejder sammen med forskerne. Så når jeg står i laboratoriet og arbejder, så er det meget tit sammen med en gruppe af vores dygtige studerende. Og nu skal vi møde en studerende. Det er Pauline, og hun har arbejdet med forskellige metoder til kvantificering af mikroalger. Det vil sige metoder til at finde ud af, hvor mange alger, der er dannet efter dyrkningen. Hun kommer ind på tre forskellige metoder, nemlig tællekammer, kulturcounter og klorofyldekstraktion, og hvilke fordele og ulemper de har. Hej, jeg hedder Pauline. Jeg kommer fra Frankrig. Min far er dansk, og min mor er fransk. Og jeg studerer her på RUC i tredje semester. Så nu er jeg så i gang med et nyt projekt med alger. Og det vigtigste med alger, det er at kvantificere biomassen af algerne. For at gøre det, så er der tre metoder. Så den første metode til at gøre det, det er med tællekammer her og mikroskopen. Og fordelen med den her metode, det er, at det er billigt, og alt dem, der har tællekammer og mikroskopen derhjemme, kan gøre det jo. Men ulempen med det er jo selvfølgelig, at det tager rigtig lang tid. Og den anden metode til at gøre det hedder så kulturcounter-metoden. Fordelen af den der metode er, at den er hurtig og præcis. Og ulempen er det, at den er svær at betjene og dyr. Det er så derfor, at ikke alle laboratorier har råd til den. Og den tredje og sidste metode her, den hedder så klorofyldekstraktionsmetoden. Fordelen af den her metode, det er, at den er hurtig. Måske ikke lige så hurtig som kulturcounter, men alligevel rigtig hurtig. Og så er den også præcis og billig. Det er også derfor, at det er den gyldne metode, og den vi går med lige nu. Men for vi har overhovedet noget at måle på, så skal vi have alger. Og jeg har dyrket nogen ned i min multikultivator nede i kælderen. En multikultivator, det er et apparat til at dyrke alger i ved varierende lysintensiteter. Pauline har lavet en opstilling, hvor hun dyrker alger ved 8 forskellige lysintensiteter. Så det her, det er så vores multikultivator. Hvad vi gør her, det er, at vi dyrker vores mikroalger i forskellige lysintensiteter, så man kan se, at der er en stigende lysintensitet lige her. Det vi gør bagefter, det er så, at vi filtrerer mikroalgerne ud og ekstraherer klorofilen ud af dem. Vi tager alt det der tilbage til vores laboratorie, og så kan vi måle absorbensen ind i et spektrofotometer. Det gør vi så for at finde ud af, hvilken lysintensitet der er kommet flest mikroalger. Så nu er vi tilbage i laboratoriet. Det her det er vores spektrofotometer. Hvad vi skal lave nu, det er, at nu vi har vores kuvetter med vores forskellige klorofyl. Nu skal vi lave det, at vi putter vores kuvetter ind i vores spektrofotometer, og så kan vi måle op absorptionen. Så hvad der sker nu under den her, i den her maskine, det er, at der er en lys, der går igennem de der lille kuvetter. Og så kommer den ud på den anden side. Og så det der lys, der ikke er kommet ud på den anden side, den har så været absorberet. Og så kan vi så se til sidst, at der bliver en sammenhæng mellem absorbensen og klorofylen inde i vores kuvetter. Og mængden af klorofylen, den kan så fortælle os, hvor mange mikroalger vi havde
nede i vores multikultivator. Og de der resultater skal jeg så have over til Søren. Men før Pauline når så langt, så skal du også tages højde for en ting mere, nemlig hvor god algernes kvalitet er. Det er nemlig vigtigt, at de producerer mange fedtsyrer. Biomasse er ikke bare biomasse. Når vi skal bruge biomassen til foder, er det helt afgørende, at den har det rigtige indhold af essentielle fedtsyrer. Vi ved, at hvis algerne har optimale forhold, hvis de har den rigtige temperatur, hvis de får den rigtige mængde kvælstof, hvis de får lys nok, ja, så vokser de optimalt, så producerer de en masse biomasse. Men den biomasse har ikke nødvendigvis det højeste indhold af fedtsyre. Den biomasse har ikke nødvendigvis så højt et indhold af fedtsyre, som vi gerne vil have, den skulle have. Det kan man opnå ved at stresse algerne, hvis man for eksempel ændrer temperaturen, hvis man nedsætter mængden af kvælstof, altså sulter algerne for kvælstof, men stadigvæk giver det masser af lys, så ved vi, at algerne begynder at producere flere fedtsyre i biomassen. Men når man stresser algerne, så går det jo også ud over deres biomasseproduktion. Og så får vi måske nok produceret en biomasse med et højt indhold af fedtsyre, men vi får måske ikke produceret så meget biomasse. Så et eller andet sted, så må der findes et optimeringspunkt, hvor vi får produceret så meget biomasse som muligt, med så højt et indhold af fedtsyre som muligt. Og det optimeringspunkt afhænger af algernes vækstbetingelser, det er det optimeringspunkt, vi gerne vil finde. Og til at hjælpe med det, skal vi have endnu en forsker på banen. Her skal vi møde Praveen, der forsker i at måle fedtsyreindholdet i mikroalger. I'm Praveen, an assistant professor at Environmental Dynamics here in RUK. So this setup is quite similar to Pauline's that you have seen, where she's trying to find the optimal light intensity for biomass production in microalgae, where I'm trying on effect of light intensities on fatty acid production. So since this algae has been grown for a week now, we could harvest the cells and extract the fatty acids using non-polar solvents, and then take it for gas chromatographic analysis for quantification of the fatty acids. So now we have the fatty acid samples extracted from microalgal cells. So it's time to take it for GCMS analysis. And the fatty acid samples that we have will be injected into gas chromatographic column. And as the fatty acids pass through the column, they get separated based on their affinity and molecular mass along the column. And these fatty acids will be taken to mass spectroscopic detector. And finally, we would come up with the total contents of fatty acids and the different types of fatty acids. Hey, Soren. Hi. Hey, now I got the results from GCMS. Oh, that's great. Yeah. And I see that... What do they look like? Yeah, if we consider light intensity in x-axis, sure, and fatty acid content, yes, in y-axis when we graph this, and I see a linear increase in fatty acid contents. Oh, that's great. Respect, yeah, to the light intensity. That's interesting, yeah. And we could conclude that higher the light intensity, better, sure, the fatty acid accumulation is. Great. Yeah. That's important. Yeah. Og så tilbage til Paulines resultater. De kan nu bruges sammen med Pravins resultater til at hjælpe Søren med at finde optimeringspunktet for algedyrkningen. Hej Søren. Hej Pauline. Så nu er vi færdige med mit arbejde i laboratoriet. Godt så. Hvis jeg lige laver en lille graf for det. Ja. Med y-aksen, der er her, det er så biomasse. Ja. Og x-aksen, det er så vores lysintensitet. Yes. Så har jeg faktisk set, at det første point, der har vi sådan lav, men den går op. En lav biomasse, ja, tilvækst, ja. Og så den anden point, den er lidt smule højere, og så... Tredje point, samme ting, en lille smule højere. Den går op. Ja. Men det sjove er, at når vi kommer højere i pointene, så kan vi faktisk se, at de starter med at gå ned igen bagefter. Så okay, vi har faktisk til sidst en jo mere den, lys. Så ved vi lavt lys, der ser vi en stigende biomasse som funktion, ja, af lys, og så ved de høje lysintensiteter, der falder biomassetilvæksten, ja, så faktisk igen. Ved du hvad, det er faktisk vigtigt at vide, fordi nu har vi jo også resultaterne af fedtsyrekoncentrationerne. Okay. Og de stiger hele tiden med lys. Nu kan vi beregne, hvilken lysintensitet vi har den optimale produktion af fedtsyre. Mm. Fordi det er jo, hvis vi tager biomassetilvæksten og ganger sammen med fedtsyrekoncentrationerne, mm-hmm, så får vi jo den totale fedtsyreproduktion i algerne.
Og når vi har de to kurver, og så vi laver det gangstykke, så får vi jo en optimeringskurve, der vil vise os, hvor den optimale lysintensitet er for at producere fedtsyre i de her alger. Okay. Så det kan altså lade sig gøre at optimere algernes vækstbetingelser, og på den måde dyrke alger, der er velegnet til bestemte formål, f.eks. bæredygtigt fiskefoder. Du kan med din klasse også selv lave et algedyrkningsforsøg og kvantificere med klorofyl-ekstraktionsmetoden. Det kan du finde mere om på Roskilde Universitets hjemmeside i den undervisningspakke, der handler om dyrkning af mikroalger. Her der kan du også se, hvordan du kan besøge forskerne på RUC sammen med din klasse, eller du kan komme og lave forsøg til brug i din store skriftlige opgave i 3. G.